Når jeg siger engelskstudiet, hvad siger du så? Undskyld, hvilket studie? Engelskstudiet. Gud, kan man også studere det? Nå, der kan man bare se. Hvad studerer man så fremt man studerer engelsk? Jamen, litteratur og lingvistik og historie og den slags. Hvad er så udenadslærer? Ordbogen? Nej, altså vi lærer ikke rigtig noget udenad. Vi lærer at analysere og fortolke. Det vil sige ingen udenadslærer? Jamen, er det i overensstemmelse med gældende ret? Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår. Jamen, i det foreliggende tilfælde, der vil jeg henvise til, at jævnfør de overordentlige anvendelige vedtægter stiftet af Foreningen for Forbundet for Færre Forurettede Paragrafryttere, FFFF og P, skal du kunne dit pensum på ryggraden for at være en rigtig studerende. Og det gælder måske for alle? Hvem kender måske loven bedst af os to? Okay, små slag. Hvad så med jeres eksamen? Jamen, vi har mange frie opgaver, så vi kan skrive. Jeg protesterer. Du siger altså, at I selv må vælge, hvad I vil testes i. Jamen, er der ingen grænser for jeres krænkelser? Nej, det er altså svært nok, og man kan jo ikke bare skrive eller vælge hvad som helst. Nå, okay. Så hvis jeg ville skrive om 50 Shades of Grey, så var der altså nogen, der ville stoppe mig. Altså lige det emne ville nok faktisk være okay. Nu holder du simpelthen op. Det der åndssvage studie, det kan jeg ikke spilde mere tid på. Jeg har 25 paragrafer, jeg skal kunne inden i morgen. Og i modsætning til jer, så bliver jeg rent faktisk testet i det. Vel.